Hej, hej. Mit navn er Brian. Du er på den danske brumbass min kanal. Velkommen til. Ja. Yeah. Hvad er det egentlig, jeg gerne vil i dag? Jo. Jeg tror, jeg tror faktisk, det jeg gerne vil i dag, det er, at jeg vil gerne takke dig, som ser. Jeg vil gerne takke dig, som stemmer. Og jeg vil gerne takke dig for at nominere. At du har været inde og nominere mig til, til Supernova, det synes jeg var mega fedt. Bare det, at jeg var med for en gangs skyld. Nu har jeg været en del af Galaxy i tre år. Og det er faktisk første gang i de tre år, at jeg er med i nogle af kategorierne overhovedet. Så det synes jeg bare er mega fedt. Jeg er utrolig glad og begejstret for, at der er nogen, der har syntes, at det var værdigt at, putte mig ind i de forskellige kategorier. Så det, synes jeg bare er mega fedt. Og hvis det er bare for at være sød, jamen ved du altså så tusind tak skal du have. Det synes jeg, der er lige så fedt. Altså, at der er nogle mennesker derude, der er så søde, det er dejligt. Det er simpelthen skønt. Det er jeg, glad, det er jeg bare glad og begejstret for. Det er jeg glad, det er jeg glad og begejstret for. Yep. Så jeg vil bare lov at sige tusind tak, fordi du, du, du øh, gør, hvad du gør. Når du er her på kanalen, når du smider en besked, når du går ind og, og, og har, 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 abonneret på mig, når du har været inde. Og, jamen, altså, det, det, er faktisk en takketal. Ja, til dig som ser, som har været inde og gør de her forskellige ting og sager. Tusind tak skal du have. Det er sådan set det, jeg vil sige. Der er mere end det, dog. Så tusind tak, fordi du kigger forbi. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Damn, det bliver en kort video. Jeg håber, det kan Men det skal vi også have nogle af, det synes jeg. Nu, uh, jeg nu det super jeg Supernova enormt lang. Ja, ja, det gør jeg. Så undskyld til jer, der synes, den er lang. Og til jer, der synes, den er fint tilpas. Tak for jer. Jo, jeg smutter igen. Tak i Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg ellers skal sige. Altså, det, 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 der er ikke... Altså, tusind tak til dig, dig og dig og dig og alle de andre, der har været inde og se mig. Alle dem, der har stemt på mig. Alle dem, der kommer og, og, og giver mig seer tid eller hvad kalder man det? Ja, det må det Visninger. Alle jer, der kommer og giver mig visninger, tusind tak skal I have. Yes. Og så ved jeg godt, at jeg har lagt mærke til, at noget af det, som jeg overvejer at bevæge mig over i, ikke får voldsomt mange visninger. Det bekymrer mig lidt, selvfølgelig. Og så kan du så sidde og spørge, hvad tænker han på? Hvad kunne han finde på at gå over i? Jamen, jeg har lagt de der fire Da Vinci Resolve, og jeg synes, det kunne være fedt at gå mere i dybden med ting og sager. Og til dig, som jeg ser, så håber jeg, at du er her for min personlighed og ikke hvad jeg laver. Fordi... Hvis du er her for min personlighed, så, så skulle det ikke være noget problem, at jeg gik hen og lavede sådan nogle videoer. Men det er ligesom om, de har ikke fået så mange visninger. Jeg tror, en af dem har 14 visninger eller sådan noget. Og det er selvfølgelig rigtig nok, det der er dødt dødkedeligt, hvis det ikke er noget, der interesserer dig, som, som, øh, som ikke har noget med PC og ikke har noget med optagelse og gør ikke noget med kamera at gøre. Så jeg, jeg, jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal gøre det, fordi jeg vil faktisk gerne gå over og begynde at lave danske undervisningsvideoer på, på da Vinci Resolve, fordi det er der ikke noget af. Og det synes jeg er lidt sundt et eller andet sted, for det er et mega godt program, og så koster det så billigt som gratis. Så det, det synes jeg jo er super fedt, hvis man kunne få det. Øhm, jeg selv skulle sidde og få alle mine informationer ind på dansk. Nej, på engelsk hedder det. Og så er jeg så glad for, at jeg et eller andet sted har, har, med, har haft uh, engelsk sprog inde under huden, så meget som at jeg har boet i Dublin for eksempel. Det synes jeg er mega fedt for mit vedkommende. Men hvad så med jer, som ikke er super god til dansk, og gerne vil sidde og, og, og gøre alt det her med at redigere og sådan noget. I behøver jo ikke alle sammen at, at gå ud og at spendere penge på Adobe Premiere når du kan få et program, der koster gratis. Så ser jeg kunne med der ingen grund til at gå ud og bruge penge på Adobe. Det gør jeg ikke. Så derfor så tænker jeg, at det kunne være mega fedt at støtte dem, som et eller andet sted har brug for den støtte. Men det er jo ikke ens betydet med, at jeg vil stoppe med at lave mine normale videoer. Det er jo måske bare fordi, der vil komme nogle flere af den slags. Jeg føler et eller andet sted, at jeg har vredet mit hoved for alt muligt af, idéer, jeg overhovedet kunne finde på til kanalen. Nu er det sådan mere vlogs, som når jeg tager ud og oplever noget. Der er ikke så mange undervisningsidéer tilbage i mit hoved. Så tænker jeg, så kunne jeg måske undervise lidt i, i det andet. Altså for eksempel den der pifte, der er jo, har vist sig at et super godt eksem, eksempel på, at der er nogen, der gerne vil have de her videoer undervisningsvideoer. Men da jeg ligesom ikke kan enten pifte, jeg kan ikke stå på hænder, jeg kan ikke stå på hovedet, jeg kan ikke gå på hænder, jeg kan ikke øh, øh, slå et søm i et brag, uden at ødelægge begge dele. Det er ikke helt rigtigt, men, men tæt på i hvert fald. Så jeg tænker, så måske, at jeg måske kunne fortælle, hvordan og hvorledes man gjorde noget i det program der. Nu har jeg selv siddet og, og dyrket det efterhånden en del tid og undersøgt og undersøgt og undersøgt, fordi der var nogle forskellige ting og sager der i, som jeg meget gerne ville lave. Og derfor har jeg så siddet og undersøgt det, og, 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 jeg kunne da se ideen i det, hvis det var, at der var nogen, der ønskede informationerne på dansk i stedet for at det allesammen skal være på engelsk. Det er sådan set det, jeg vil sige. Så du behøver ikke gå i panik, du behøver sikkert blive bange, du behøver ikke være nervøs. Så der skal nok komme vlogs og den slags, når der er noget, når der sker noget. Men lige pt, det føler jeg ikke rigtigt, der er så voldsomt meget af den slags i mit liv. Ligesom om jeg kommer i en tror jeg. Og så tænkte jeg, Altså, jeg kunne også lave, jeg kunne have lavet streams, de får faktisk også, min øh, mine spillestreams, der, de får også rimelig gode ser tal og, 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 det vil jeg også gerne, hvis det, altså, men det er, bare ikke, det var ikke så tit, der lige sker noget i min verden, hvor jeg tænker, at det skal jeg ud og opleve, eller det skal, skal jeg, ud og opleve. Som sagt, så har vi haft det her corona halløj og alt det pjat, jo. Så det, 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 ja. Og to kanaler, og føde dem, eller fodre, foder dem, det har jeg prøvet en gang før, det var, det, var ikke, det, var ikke noget, det var ikke en nem opgave i hvert fald. Så dem, der har de der en, to tre kanaler, respekt for dem. Fuldt ud respekt for dem. Der er jeg bare ikke, og slet ikke i stand til, at jeg kan klare den. Det, der tænker jeg mere sådan, en kanal, og så må jeg kategorisere de forskellige ting og sager, jeg laver. Det er i hvert fald bare lige mig, der fortæller dig, hvad jeg har måske af tanker og planer med min kanal. Sådan så, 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 så øh, du er forberedt på, hvis der lige pludselig kommer en masse af de der tutorials-videoer, så ved du hvorfor. Så, så hvis, hvis det er, altså... Jeg holder ikke op med at vise mine video, Jeg holder ikke op med at optage, hvis jeg tager nogle steder hen. Det vil jeg stadigvæk fortsætte med at gøre. Jeg vil også stadigvæk gerne fortsætte med at streame, og jeg vil også stadigvæk gerne fortsætte med at lave tutorials eller det hedder de jo sådan set, men undervisning på, på dansk i DaVinci Resolve, så meget jeg nu kan, altså simpelthen tage den ned i bryg og byde og dele, hvor, hvor man, hvordan skærer jeg i DaVinci Resolve. Der er forskellige måder at gøre det på, og der er forskellige øh, skæreapparater, man kan bruge, og man kan rykke rundt med ting. Som jeg siger, når jeg kommer ind i det område der, så bliver jeg ret nørdet. <laughs> Så det, det kunne jo sagtens være for mit vedkommende en masse videoer der til en masse mennesker, der har brug for hjælp. Og lave en ekstra separat kanal kun til det, det, det ved jeg ikke rigtig, om jeg kan holde til eller håndtere. Fordi jeg har prøvet en dansk og en engelsk kanal på et tidspunkt, og det er ligesom om, at jeg vil gerne vise begge ting på, på engelsk. Øh, eller jeg vil gerne vise én ting på engelsk, men jeg vil også gerne vise den på dansk. Og skulle holde styr på de her clips og alt sådan noget, det var faktisk ret forvirrende. Så det, det droppede jeg hurtigt igen. Og ellers så skulle man lave tutorials på én kanal udelukkende på dansk, og så finde på noget nyt, øh, kalde den noget andet. Det ved jeg ikke lige. Men det er stadigvæk en tanke, en ting at sige, jeg går og arbejder med. Måske skulle, aldrig, måske, måske skulle aldrig have lukket den her ud, fordi så er der bare en anden, en, der stjæler den. Og det, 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 er jo en af de her ting, der er uheldigt ved, der eller ved, ved YouTube og, og, ens idéer og sådan noget. Fordi så snart en kommer med den der, og det kommer jeg aldrig til at lave. Jeg kommer aldrig til at lave de der smagsvideoer. Jeg kommer aldrig til at lave de der lev, grønt for en, uh, lev af grønne ting i en hel 24 timer eller en uge. Eller leve kun af robrød, eller leve kun McDonald's i 24 timer. Leve kun af dit, Leve kun af den i 4 Jeg kommer ikke til at lave det test, jeg kommer ikke til at lave det. Pokémon kort, jeg kommer ikke til at lave det. Det bliver ikke mig. Så det, det, er altså min personlighed, du er her for. Og jeg håber, den kan shine igennem på min, nogle af de kommende videoer, som måske er mere PC-baseret. Ja. Yeah. Og hvis ikke, så det er det ikke for at skræmme dig væk eller noget som helst. jeg håber, der er helt sikkert, du bliver hængende. Men, men, jeg skal lige have lov at tænke tingene igennem. At tænke over, hvordan jeg gør det her. Det skal jeg altså lige. Det, det bliver jeg nødt til. Jeg ved, ikke lige, jeg ved nemlig ikke, hvordan jeg skal gribe den her ind. Om det skal være to kanaler. Det sidder jeg faktisk meget og tænker på lige nu. Det er fjollet at ikke ligesom have styr på det, når man træder ind på en video. Men mig, det er meget spontant. Lidt ligesom til det der show, hvor jeg stod op på scenen og skulle over en pris. Jeg havde intet forberedt hjemmefra. Jeg havde intet forberedt nede i salen. Jeg gik direkte op til mikrofonen, og så kørte vi den derfra. Uh, om det er godt eller skidt, det ved jeg ikke, men sådan har jeg det også, når jeg sætter mig ned her. Det er sjældent, jeg har planlagt en hel skema og en hel tavle over, hvad jeg skal sige, og hvad jeg ikke skal sige, og hvad jeg skal fortælle jer, og hvad jeg ikke skal fortælle jer. Tag det sådan i snit, så man får det hele med og sådan noget. Derfor kan der godt være en del hoppen frem og tilbage og alt sådan noget. Det er noget noget. Jeg ved det godt. Det kan godt gøre videoerne forvirrende at se på, eller synes, at han har sagt det, der, det han har lige sagt tidligere, eller et eller andet. Så nogle gange så kommer nogle gentagelser. Når jeg så sidder og klipper og redigerer, så kan det altså godt være, at der lige er sådan en, der smutter for mig, og jeg ikke lige har lagt mærke til det. Det er jeg altså ked okay, af. Men til dig, som ser, Tak fordi du er her. Tak fordi du trykker på like og smider beskeder ned i. Øh, eller tommelfingeren op af. Like ind på facen som de siger. Tak fordi du gør det. Og tak fordi du smider beskeder ned i øh, kommentarfeltet til mig. Og tak fordi at du er her og, og giver mig visninger. Og endnu en gang. Tak fordi. Tag lige for toppen. Abonner. Tryk på øh, klokken. Ja, det er det nødvendigt? Tryk på klokken. Og den der med, med tommelfingeren. Og, og beskeder. Yes. Tak fordi du gør alle fire ting. Og tak fordi du kommer her forbi og giver mig visninger også. Så det er faktisk fem ting. Check. Checklist. Men jeg er smut igen. Det er egentlig det var slet ikke meningen, at det skulle... 15 minutter har jeg bare siddet her og pludret. Det var ikke meningen. Det skulle være en lille bitte snas. Så knækkede filmen, og så kørte mit mundtøj sted. Det er typisk. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. <laughs> jeg beklager meget, at jeg ikke noget bare straight. No. Straight forward, please. Nå. No. Tak fordi du kiggede forbi. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. woo